københavner. Jeg er ikke alene københavner, jeg er fra det indre Nørrebro i noget af det værste slum. Og jeg har arbejdet en lille smule på Nørrebro, men jeg har lavet en masse andre ting i løbet af mit liv. Men vi har planlagt ligesom at fortælle min historie. Og det starter selvfølgelig med, at jeg er en lille uartig dreng fra Nørrebro. Meget beskidt og opfindsom. Og jeg vil vise et par billeder af, hvor jeg har boet som dreng. Det her, det er Ærhundsgade 22, og der havde vi en kælderlejlighed, og den var 55 kvadratmeter. Vi boede 5 mennesker der, og ja, det var en kælderlejlighed, så der var altid regnvand på gulvet, og ja, det var meget, meget dårligt. Baggården, den så sådan ud, og det var det vindue ud til baggården, som vi sad og kiggede ud af. Indgangen, det var sådan, ja, det taler jo næsten for sig selv, det her. Vores stue så sådan ud, og der legede vi jo 3, 4, 5 børn, og det var stadigvæk kun 55 kvadratmeter. Et almindeligt håndgreb så sådan ud, og når man tog i det, så faldt det af. Det blev aldrig repareret. Så der har jeg haft nogle splinter i fingrene. Vores gasmåler så sådan ud, og der var min far så behændig, så han havde sådan et lille stykke metal, han kunne lukke af, så den ikke talte. Og det synes vi jo var meget spændende, at man kunne spare penge der. Det er først gået op for mig senere, at det faktisk var kriminelt. Det er nok lidt svært at forstå, når man ser et køkken i dag. Et køkken i dag, det er jo noget med spisekøkken og alt hvad man overhovedet kan forestille sig af køleskaber, komfurer og vaskemaskiner, jeg skal da lige love for. Vores køkken, det var en anden model. Det så sådan ud. Der var vi så 5 mennesker om den her vask. Vi havde selvfølgelig kun koldt vand. Og om vinteren så frøs det jo, så der sprang vi over med tandbørstning og vask. Det var en uhyggelig barndom. Men på en eller anden måde, så synes jeg alligevel også, den var sjov. Men når jeg ser tilbage på det, der har det været ganske forfærdeligt. Vi havde sådan et lille rum her, hvor vandet drev nedad, og hvor rotterne morede sig. Og der var mange rotter. Det var altså værende slemt. Vores indgangsparti op til gaden så sådan ud. Og sådan. Og en af væggene var ved at gå i opløsning. Den så sådan ud. Der kom vand udefra og ind i vores værelser. Nu er det jo sådan, at sådan noget gammelt møg, det skal jo restaureres en gang imellem, og det her, det er taget ligesom, hvis de skulle til at restaurere bygningen. Og det var så vores toilet til 5 mennesker, og vask og alt muligt. Ja, der var jo ingen vask, men altså, det var i hvert fald vores toilet, der så sådan ud. Det var jo sådan set lige baggrundshistorien for, hvor jeg har boet.
7 år i det der slum. Der skulle jeg i skole. Og det første, der slog mig i skolen, det var jo, at man skulle både kunne se og høre. Og da jeg havde kronisk mellemørebetændelse på begge ører, og senere blev opereret for det, kunne jeg ikke høre, hvad lærerinden sagde. Så jeg anede overhovedet ikke, hvad det drejede sig om. Men heldigvis så havde jeg også en bygningsfejl på det ene øje. Og det gjorde jo så, at man fik sådan et farvet glas ind i brillen. Så jeg kunne så heller ikke se noget. Så lærerinden sagde jo, at jeg kunne bare sætte mig ned bagved, for jeg gad jo ikke at høre efter. Så jeg skulle bare ned bag i klassen. Og da jeg ikke så godt, så kunne jeg heller ikke se, hvad der stod på tavlen. Så jeg blev sådan med det samme erklæret dum. Eller ordblind, eller ja. Der var mange udtryk for, hvordan man gjorde med børn. Det resulterede jo også i, at jeg var lidt fræk i skolen, fordi jeg svarede jo igen. Jeg sagde jo til min klasselærerinde, at jeg kunne ikke se noget, fordi jeg havde farvet glas på brillerne. Og så sagde hun, du skal ikke være fræk. Og så fik jeg sådan en af de der flade øretæver, som man altid vil huske. Som 7-årig klask sagde det. Og jeg har aldrig fået tæsk hjemme, så jeg anede ikke, hvorfor jeg skulle have den der, men det gjorde frygtelig ondt. Men hele min skoletid, den gik med, at jeg var himmelråbende bagud på alle fag. Undtagen fysik og historie, der fulgte jeg meget godt med. Og jeg var ret god til at lave træarbejder i sløjt. Men jeg kom hurtigt ud af skolen og skulle til at arbejde igen. Så jeg tror, vi lige stopper der, ellers bliver det alt for langt. Jeg skal lige huske at sige, at grunden til, at der ikke er så meget billedmateriale, det er, at vi, da vi flyttede til Silkeborg, var så uheldige, at lynet slog ned i vores hus. Og det gik alt, hvad der var af billedmateriale, det gik op i røg. Der var intet tilbage. Så de billeder, jeg har nu, er fra hvad der var i privaten, og hvad jeg har fået af venner og bekendte. Så det må I slå jer til tos med. Men det der er, det i hvert fald bekræfter, hvad det er, jeg har gået og arbejdet med. Hvordan gik din tid så efter folkeskolen? Jeg gik ud af skolen som 14-årig i 7. klasse. Uden overhovedet at have nogen baggrund for nogen ting. Jeg kunne dårligt skrive mit eget navn. Men jeg kom i... jeg var bud. Først var jeg bud hos en grønhandler, hvor jeg slæbte øl op på 5. sal meget tit. Og derved ødelagde jeg også min ryg, men det kan vi komme tilbage til. Jeg ved ikke, om man kan forestille sig en 14-årig dreng med en kasse øl med 50 øl i. Man kan dårligt nok slæve den i dag, men nu er det sådan, at i København, der bor alle alkoholikere på 5. sal. Og det var et kæmpestort arbejde. Og jeg fik selvfølgelig også mange penge for det. Jeg fik 10 kroner om ugen, hvor jeg skulle betale de 5 kroner hjemme. Og det fandt jeg mig jo godt i. Men jeg lavede lidt penge ved siden af, fordi jeg samlede tomme flasker, og de kostede dengang 10 øre stykket. Så jeg samlede flasker sammen alle de steder, hvor jeg kunne. Og når jeg var oppe på 5. sal med en kasse øl, så bankede jeg på alle dørene på vej ned og spurgte, om jeg skulle tage deres skraldespand med. Og det fik jeg nogle gange en krone for. Og det var rigtig mange penge. Og så satte jeg skraldebøtten ned i gården, og så tog folk selv den tomme skraldespand med op. Så jeg havde sådan en 15-20 kroner ekstra
om ugen. Og det kunne jeg jo more mig for. Dengang kunne jeg gå i biografen, i Odeon-biografen, om søndagen, og så kunne jeg se 2 film for 75 øre. Ja, det var ikke nogen fejl. Det var 2 film for 75 øre. Det griner vi jo meget af i dag, hvor en biografbillet koster langt over 100 kroner. Ja, så kom jeg jo i gang med et rigtigt arbejde. Og jeg blev ansat på noget, der hedder LM Rammefabrik. Og der stod jeg ved en stansemaskine og stansede rammer ud. Det var et meget fantastisk arbejde. Det var en kæmpe stor maskine, men der var et nødstop på. Desværre virkede det ikke. Men maskinen den kørte, og den kørte stærkt. Og jeg husker det som et stort helvede af støj. Fra jeg kom om morgenen til jeg gik hjem om aftenen, der havde jeg stået i støj i 8 timer. Dengang næsten 9 timer. Og jeg kunne overhovedet ikke høre noget, da jeg kom ud. Det hele summede rundt i hovedet på mig. Men jeg måtte jo videre, og da jeg ikke var så populær derhjemme, så tog jeg skridt til at ville ud og sejle. Og det kunne jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg var ikke gammel nok. Men den grønhandler, jeg arbejdede hos, han ejede sådan nogle både nede i havnen. Sådan nogle turbåde. Og der kunne jeg blive billetdreng. Og det var jeg meget glad for. Og jeg sejlede rundt med de her hver sommer. Sejlede rundt med de her turister, og jeg tjente rimelig godt med drikpenge. Foruden jeg også fik løn jo, og en masse rengøringsarbejde, fordi folk de brækkede sig jo på stribe i de der turbåde. Så jeg fik en masse rengøringsarbejde også. Det lagde jo så kimen til, at jeg ville være rigtig sømand. Og det blev jeg jo så som 17-årig, hvor jeg gik ned på et kontor for at få en søfartsbog. Og nu var det jo sådan, at man skulle have en seddel eller noget papir hjemmefra for at få en søfartsbog. Så det fik jeg jo så en til at skrive for mig. Jeg fik en søfartsbog og kom ud og sejle med et skib, der hed MS Fursund. Og der var jeg ombord i nogle år. Og det var en rigtig god tid. Jeg har været det meste af verden rundt. Mest i Israel og ja, mange steder nede i sydpå. Så jeg har set en masse ting. Og det afspejler nok det, jeg senere skal fortælle om historie. Jeg synes selv, det er meget spændende, men lad os nu se, hvad vi kommer frem til. Nu er det jo sådan, at unge mennesker, der har været ude at sejle, de vil jo, når de kommer i land, så vil de jo gerne lære et eller andet. Og jeg ville virkelig gerne lære noget. Så jeg tog over på et hospital, der lå i nærheden af, hvor jeg bor, og spurgte, hvordan bliver jeg sygeplejer? Dengang skal det lige siges, der var ikke mandlige sygeplejere, så de grinede en del af mig. Og så var det så, at der var en ældre sygeplejerske, der sagde, jamen vi kan jo lige så godt tage den unge mand ind på prøve. Det kan jo være, at han viser sig at have noget, de unge piger ikke har. Og det var der et tilbud. Så jeg blev plejer, og jeg blev sendt ud, efter 3 måneder blev jeg sendt ud på et plejehjem, hvor de havde sclerosepatienter. Og sclerosepatienter, det er der mange, der ikke ved, men de er utrolig syge. De kan stort set ikke bevæge sig. Mange af dem, de skal have hjælp til alt, lige fra morgenrengøring og toiletbesøg og alt muligt.
Og da de ikke får for meget motion, de her ældre, det var mange damer, vi havde her, da de ikke får for meget motion på sådan et plejehjem, så blev de ret kraftige og meget tunge. Og det resulterede i, at de fik liggesår, og det er utroligt smertefuldt for mennesker at få liggesår. Og der var det jo så, at jeg tænkte, det må der kunne gøres noget ved. Og så opfandt jeg en gammel luftmadras, og den prikkede jeg en masse huller i. Og altså i tusindvis af huller. Og så satte jeg en lille kompressor på og lagde den ned i badekarret. Og der kom jo en masse luftbobler op, tusindvis af luftbobler. Og så tog jeg den med over på plejehjemmet, og så sagde jeg til forstanderinden, om jeg ikke måtte have lov at prøve den på, jeg kan ikke huske, hvad hun hed, mægtig, mægtig, mægtig sød dame. Og det fik jeg da lov til. Og i løbet af et stykke tid, så begyndte de liggesår at blive bedre, når hun havde luften mellem vand og kød. Altså, der var ikke direkte kontakt imellem badekarret og hendes hud. Og det hjalp virkelig. Så tænkte jeg, jamen, jeg må jo kunne producere den der madras. Og der tog jeg jo så op på Teknologisk Institut på Hagemandsvej i København. Og sagde, at jeg har lavet en opfindelse, og det, jeg har lavet en prøve, og det havde jeg jo lavet i en mindre kasse, en mælkekasse faktisk. Der havde jeg lavet sådan en lille madras, der passede ned i, og det var så beregnet til fodbad. Og det var jo så det, at der var jeg ved at miste troen på menneskeheden, fordi meget højt uddannede folk, der skulle se på den. Jeg havde bestilt tid 3 måneder, og de var jo samlet for at se på den her fantastiske opfindelse. Og det, der skete, da jeg fyldte vand i karret og tændte den lille kompressor, og det boblede, så var lederen af det her fra Teknologisk Institut, han stillede sig frem, så sagde han, jamen det der, det har jeg prøvet i badekarret. Jeg skal jo bare have noget kål dagen i forvejen. Så kommer der så meget luft i maven, og det er det samme som det, du har lavet der. Jeg forstod ikke joken i det, fordi for mig var det dybt alvorligt. Men alle de andre, de højt uddannede studerende, de grinede, og jeg blev faktisk grinet ud. Der var ingen, der ville have noget med det at gøre. Så sparede jeg en masse penge sammen, fordi jeg ville producere de her badekar. Og der har jeg jo så været så heldig, at der er nogle billeder, der har overlevet fra den tid. Så jeg tog på udstilling med det her materiale, og solgte også en del af dem. Men desværre er der jo noget i det her land, der hedder OBH. Så de begyndte jo at producere uden og mig. Der var ingen, der spurgte, om jeg havde patent eller noget som helst, og det havde jeg selvfølgelig ikke. Jeg havde kun bevis for, at det var mig, der havde lavet den først. Men det blev ikke til noget. Men OBH, de har nok tjent nogle millioner på det. Det tror jeg, vi slutter der. Indslag om, hvordan jeg er kommet til Middelfart. Mit liv, det mit voksne liv egentlig, det startede i Brøndby Strand. Vi flyttede fra Strandboulevarden til Brøndby Strand, da det var helt nybygget, og det var et fantastisk flot og dyrt byggeri. At det så er blevet slum nu, det er en anden side af sagen. Men dengang flyttede vi ind i en kæmpestor lejlighed, og
Min kone var gravid på det tidspunkt, og jeg havde ikke noget arbejde. Så jeg blev nødt til at finde på noget, og i min søgen efter arbejdet faldt jeg over en lille restaurant, som var til salg. Og den havde jeg absolut ikke råd til. Så jeg gik ind og talte med hende, og så spurgte jeg, om jeg ikke kunne forpagte den her restaurant. Så sagde hun, nej, det kan du ikke, men hvis du kan skaffe 5.000 kroner, så kan du overtage den, som den er, fordi jeg er syg, og jeg når ikke mere i det her liv. Så hvis du har mod på at fortsætte, så skal du bare gøre det. Ja, 5.000 kroner, det må man kunne skaffe jo. Så jeg fik jo nogen til at kautionere for mig, og skaffede 5.000 kroner plus noget startkapital på et par tusind kroner. Og så jeg kunne jo selv lave skilter og sådan noget, så jeg restaurerede den og malede og gjorde ved. Og restauranten, den hedder Kaffehuset, og Kaffehuset, det ligger lige ned til vandet. Og da jeg tjente nogle penge på at have Kaffehuset, så spekulerede jeg på, om jeg ikke kunne få en bådbro fra Kaffehuset og ud i vandet. Og det fik jeg bevilget af kommunen, og de byggede ovenikøbet en bro til mig, så man kunne lægge til. Så kunne man sejle fra den ene side af søen til den anden side af søen. Og så kunne man komme op og få is og kaffe og hvad der ellers skulle være. Noget til ungerne var der også, legehuse og sådan noget. Men jeg var alligevel ikke helt tilfreds. Fordi folk skal have noget at sejle i fra den ene side af søen til den anden. Og så kontaktede jeg så et foretagende, der solgte vandcykler, fordi det kunne da være rigtig sjovt, hvis man kunne starte over ved havsiden, og så lege en vandcykel, og så sejle ned gennem søen, og lægge til over på restauranten. På den måde fik jeg jo også lidt penge, både for at udleje vandcyklen, og for de is og kaffe, de nu skulle have. Så det blev til, at jeg efterhånden i løbet af et års tid fik 15 vandcykler og 15 robåde og et hav af redningsveste. Og det kostede det hvide ud af øjnene, men på en eller anden måde tjente det pengene ind. Så det var en rigtig god forretning. Vandcyklerne og robådene, de fortjener sådan lidt mere omtale. Fordi at der var mange oplevelser i at starte en bådudlejning. En af de helt store oplevelser, det var, at jeg skulle have et billetkontor. Og det skulle helst være lidt anderledes, fordi jeg er sådan en, der ikke laver det samme som alle andre. Så jeg tog ud i Nordhavn og købte en fiskekutter. Og den ville jeg så indrette til billethus, og det synes jeg var en mægtig idé. Det var der også mange andre, der synes. Men nu er det sådan, at sådan en fiskekutter, den kan jo ikke transporteres på en ganske almindelig bil. Så den skulle jo have en speciel tilladelse fra politiet til at transportere fra Nordhavnen og ud til Brøndby Strand. Og den tilladelse fik jeg også, og jeg fik en dato og en tid midt om natten, hvor der så blev pillet kabler og sådan noget ned, så man kunne komme under. Og jeg stod ude i Brøndby Strand og ventede på den her fiskekutter, der skulle komme kl. 3 om natten. Og jeg ventede et kvarter 20 minutter, og pludselig hørte jeg en fantastisk masse sirener. Politi kom alle steder fra, og jeg tænkte, tak skal du have, hvad der er sket her. Og så var der en politibetjent med gevær eller med maskinpistol over skulderen, der kom hen og sagde til mig, hvad laver du her midt om natten? Hvortil jeg svarede ærligt, som jeg er, jeg venter på min fiskekutter. Og så blev jeg jo anholdt, for jeg skulle ikke stå der og være fræk. Og så skulle jeg jo bare forklare.
Men mens jeg stod og forklarede alt det her, så kom min fiskekutter på en ladvogn. Og så undskyldte de jo mange gange, at det var sådan, sagde politiet, at i sådan en ny havn, der bliver smuglet utrolig meget. Fordi der er ikke kamera eller noget som helst endnu. Det er jo en helt ny havn. Så politiet, de kommer kun og tager stikprøver. Og det var altså mig, der så var stikprøven. Men jeg fik fiskekutter ned på plads. Og som man kan se på de billeder, der er, så fungerer den udmærket som billetkontor. Jeg tror, vi drejer filmen en lille smule frem til åbningen af bådudlejningen. Jeg havde jo som reklamemand, så har jeg jo ligesom sat alle sejl til. Og en af de ting, jeg gjorde, det var, altså man skal jo være fræk en gang imellem, det var, jeg skulle have en eller anden prominent mand eller kvinde til at åbne og klippe snoren over i den her bådudlejning. Og så har jeg jo hørt, at Anker Jørgensen, han skulle ud og åbne en anden del af strandparken. Og så ringede jeg jo ind til Christiansborg og spurgte, om jeg måtte tale med Anker Jørgensen. Der gik ikke mere end en minut eller to. Og så blev telefonen taget, og så blev der sagt, det er Anker. Så sagde jeg, goddag, mit navn er Rolf Andersson. Jeg har hørt, du skal ud i strandparken og åbne her på søndag. Kunne du ikke lige tænke dig at komme ned og åbne min bådudlejning? For ellers så bliver den jo helt overset. Jo, det vil jeg da gerne. Altså, nye initiativer er jo godt for landet, sagde han. Så vi aftalte, at han skulle komme der ved middagstiden. Og det gjorde han sandelig også. Og jeg havde jo fået det ud i hele Brøndby Strand, at Anker Jørgensen kom. Og det så sådan cirka sådan ud. Der var jo op til flere mennesker, der var socialdemokrater. Nu er det jo sådan, at Anker Jørgensen og Kjeld Rasmussen, det er borgmesteren i Brøndby Strand, de ville jo gerne have en tur i de her vandcykler. Og jeg fandt et par redningsveste, der passede til de her. Og så tog vi ud og sejle. Nu er det jo sådan, at det er jo ikke alle, der sympatiserer med de her. Så der var nogle dykker nede, og de væltede vandcyklen, mens jeg sad i en robåd eller en motorbåd ved siden af, og fik taget nogle billeder, sammen med Se og Høres fotograf og Billedbladets fotograf. Og altså, vandcyklen væltede, Anker Jørgensen og Kjeld Rasmussen faldt i vandet. Jeg tror nok, de var sure på dykkerne, der havde væltet dem, men de lå i hvert fald og plaskede i vandet et stykke tid, og det fremgår så af forsiden for BT, som jeg heldigvis også har gemt. Så ville skæbnen så, og det er jo sket en gang før for mig, at der er nogle rockere, nogle kriminelle eller rockere, motorcykelbande var det vel nærmest. De synes, det var rigtig sjovt at holde bål derude foran restauranten. Og det er jo lidt dumt, når det er et træhus. Så jeg mistede alting ved en brand, og de der motorcykelbander der, jeg ved ikke, hvad der skete med dem, men
Jeg mistede alting, og min kone og jeg bestemte os til at flytte til Jylland med vores lille søn. Og det blev så til, at det var Silkeborg, fordi jeg havde nogle forbindelser til glastrykkeri i Silkeborg. Og der kunne jeg jo så arbejde lidt for dem. Der boede vi jo så i 10 år og flyttede fra et hus til et andet hus. Det skal lige nævnes, at jeg havde en baggrund, en grafisk baggrund, hvor vi trykte på glas, og vi blev faktisk inviteret over til Gern Glas, hvor der blev stillet en fabrik til rådighed, hvis jeg ville trykke for ham. Og så pakkede jeg alt, hvad jeg havde, og overbeviste min kone om, at det var det eneste rigtige. Og vi fandt et hus i Silkeborg, og jeg begyndte at trykke for Gern Glas, og det gik rimelig godt. Vi solgte en masse, blandt andet til Lars Larsen. Alting var sådan set rigtig godt, indtil vi fandt ud af, at der var noget galt med det firma der. Gern Glas, det gik konkurs, og så stod jeg på bar bund igen. Og det eneste, jeg havde ud af det, det var sådan bebrejdelser fra min kone. Hun har altid været sød og rar, men hun havde det der med, hvad sagde jeg? Og det står lysende klart for mig. Hun sagde altid, hvad sagde jeg? Og hun havde ret, altså. Jeg blev nødt til at lægge lidt dæmper på mig selv, så jeg blev enig med min kone om, at nu vil vi starte helt på en frisk. Jeg vil ikke have noget med alt det gamle at gøre. Vi vil bare have vores alderdom et eller andet sted, og jeg vil foreslå, at vi tager til Nykøbing Mors og ser, hvordan det er, for der har jeg haft min barndom og alle mine ferier, barndomsferier. Så vi kørte til Nykøbing Mors en søndag, og det var rigtig godt. Men da vi kom frem til Nykøbing Mors, der gik det op for mig, at de havde ændret hele byen. Det var ikke den der hyggelige by mere, hvor der var grønhandler og noget på torvet. Det var blevet trist og kedeligt, og der var alle de der McDonald's og BR-butikker. Og ja, det samme som du kan se i Indre København. Det var ikke sjovt, og fiskerihavnen, den var stort set væk. Østerskompaniet, det lå stille, og jeg sagde til min kone, her vil jeg i hvert fald ikke være, for det, de har lavet det hele om. Så sagde hun, jamen, så klokken er ikke så mange, så lad os tage ned der, hvor jeg har været feriepige. Og det gjorde vi så. Vi tog til Middelfart, og lige da vi kom over broen, og jeg så de hængende haver nede ved den gamle havn, der var jeg solgt, fordi jeg tænkte, hvis jeg nu kunne få en bådplads dernede, så ville det være altid at tage ud og fiske en gang imellem og have det rart. Og så vi besluttede os for, at vi ville prøve at finde noget at bo i Middelfart. Og da min kones familie også kommer fra Middelfart, og min svigerfar i øvrigt har været med til at bygge Lillebæltsbroen, så havde vi sådan en, ja, vi havde allerede en forbindelse til Middelfart. Så vi tog ud og søgte bolig i samtlige boligselskaber i området, abonnerede på avisen, Middelfartposten. Og vi hørte meget hurtigt fra et boligselskab, Civica, om vi ville besigtige en lejlighed, som vi kunne overtage inden for en måned. Og jeg var over at kigge, og det var sådan set en rigtig god lejlighed. Og den skulle laves lidt i stand, og der skulle, det kunne jeg godt finde mig til ret med. Så vi skrev under, og vi flyttede til Middelfart. Der er sådan en lille krølle på det der med at komme til Middelfart. For det var sådan, at da jeg var 7 år, der kom jeg til som feriebarn til Nykøbing Mors, og derfor kørte jeg over Lillebæltsbroen.
hver gang vi skulle frem og tilbage. Og jeg havde et brændende ønske om at komme til Middelfart, for jeg kunne jo fra togvinduet se, hvad for nogle moderne huse de byggede. Og det er lige nøjagtigt der, hvor jeg er landet i dag. I 1952, der blev det hus, jeg bor i nu, det blev bygget. Og jeg ønskede, at jeg kunne komme der. Der var vand, og der var skov, og der var det hele, og folk de sad ude på græsset og spiste frokost, og jeg var så misundelig på de mennesker. Og det er lige nøjagtigt der, hvor jeg er havnet nu. Så man skal passe på, hvad man ønsker, for måske går det i opfyldelse.